Part 2, fordi der kom lige en Abby og Au! Jeg var til at trykke på en eller anden knap, jeg skulle se, hvad klokken var. Au. Og den er halv 10. Vi skal hjem klokken 10, så vi skal altså snart spille, hvis vi skal nå det. Jeg kan ikke helt finde ud af det, fordi det er også mega hyggeligt at bare sidde sådan her. Hvorfor skal vi? Nej, men det var et forslag. Abby, har du... Den der, må jeg også låne den? Men er det ikke til brugning? Nej, ikke den her. Er det ikke? Nej, den her, så anløber den lige inden. Bare lige så de ikke så sammen. Ja, jeg vidste godt, der var den her. Ja, det var også den, jeg har brugt. Jamen, du må godt få dem igen. Okay, slap af. Det er bare lige min mor. It's Friday. Jo, det er faktisk Friday. Og så bruger jeg så denne her for normalt også. Det var meget for den der lader i lunger. Ja. Men den er i gang med at lave min iPad. Ej, jeg mener seriøst, jeg elsker det her makeup look. Det er ikke for meget, men det er heller ikke sådan lidt sådan lovely brows. Yummy. Hvad er den her, fordi jeg forstår det? Det er en wing eyeliner, ikke den der, du skulle lave den med anden vej. Det er en wing eyeliner. Det er så bare. Jeg vil sige, du skal sådan... Du skal sådan gøre sådan. Har du gjort det, Lix? Og jeg må tjekke i mit øje. Det er ikke sikkert. Fuck, det blev grimt. Hvad laver du? Prøv at lave noget flot. Må jeg se, at må jeg lave det? Ja. Tak. Jeg skal bruge faktisk en vådserviet. Jeg siger lige, at jeg lukker en vådserviet. Jeg skal lige bruge en vådserviet. Okay. Er det ikke meningen, at bruge den her også for normal? Husk nu, når I tager det andet på, så skal I over, og så vise, hvad I tager på. Og så sige, hvor det kommer. Vil du hjælpe mig med at putte, hvad hedder det, den der eyeliner, jeg tænkte på? Det kan du godt sige. Men lad det være, hvis jeg ikke ved, hvor den her brænder. Okay. Det er Lærkes. Den er for normal. Men Lærke, jeg kan ikke åbne det. Ja, den her, den er for det der. Ja, altså den er Seven, noget jeg ikke ved, hvad hedder. Jeg tror bare, det hedder Seven eller et eller andet. Så fik jeg også lige det. Er det her den mørke? Hvad er det? Det der er ikke min. Det er vist mig. Ja, hvor er den her? Hvor er den anden af den her? Toilettasken er heller ikke, hvor jeg er. Det er lige den. Ej, Abby, det her er ikke en lipgloss. Så har vi denne her for normal. Og denne her også for normal. Hvad er det? Lip. Kinderne. Ja, det kan være, at jeg synes, det er pissegrimt, det jeg laver, men det må jeg så lige have lov til at se på. Jeg prøver stadig at få den her ting bygget op. Jeg er færdig med mit. Jeg er ikke færdig. Jeg synes, du er mit. Jeg måske snakke lidt bronzer eller powder eller noget. Altså, jeg skal i badehjem, så nu er mig igen. Så whatever. Det er faktisk lidt spild af makeup der. Men vi gør det selvfølgelig kun for jer. Jeps. Okay, og Abby har fået sådan en her mega flot palette for det der 7 noget igen. Jeg har glemt, at det også for normalt. Skal vi bruge den? Ja. Lærke, vi skal lige vente med at bruge den, til vi alle er klar. Ja. Og den, hvorfor siger jeg det gjorde kun dum ass. Og den ser altså sådan her ud, den er virkelig flot. Enten så tager vi tager den, eller så tager vi den anden glimmer røse. Den her. Ja. Mega pæn også. Ja, hvor mascaraen. Mascaraen. Den har lagt. Den ligger der. Er det her ikke en helt ny mascara? Nej, det er ikke en mascara. Det er til brugen.
Er du sikker? Jeps. Ja. Ja, okay. Den behøver jeg vist. Den her. Jeg har taget det på. Se. Og det har det som Men en Lærke, oplevelse, hvor- faktisk er ret flot. Lærke, hvor var den der? Jeg tror, jeg har lagt den op i min taske. Jeg mangler faktisk. Er det den her? Lærke, hvad er det her? Jo, det er det. Hvad er det? Det er også sådan en... Hvor er den? Lærke, hvor er den her solomel? Lærke, er den her solomel? Ja. Der har denne her solomel. Den er. Jeg mangler solomel at bruge den. Jeg gider lige. Ej, jeg prøvede det lige panden, Lærke. Du har altid dæk alle de her sådan ting. Ja, der er en tydelig forskel på mine øjne. Dæk. Okay, det er Jeg låner lige en af dine putterputter. Hvor er den Jeg låner lige din mini. Jeg bruger lige alle mulige ting for det der. Så bruger jeg den her mini for normal. Det er det alt det her grimme noget. Jeg er lige på skå øjnene. Ej, prøv at se mig lige nu. Helt lidt. Ej, lærken er ved at knække. Ja, det var det, jeg sagde også. Så? Det vidste jeg ikke. Hvis du skal passe på den. Jeg vidste ikke, den var ved at knække. Hvor er min mini-dukker? Den har jeg. Jeg føler mit make-up er du min ven. Jeg føler med, at det er Synes du, de der sådan nogle fucking grænslærke? Sagde jeg, der er finde. Nej. Den her sådan. Nej, den er fra... Sephora. Ja, jeg tager den i. Ja. Den har... Men jeg kunne ikke gætte det. Sephora. Sephora. Okay. Fuck, det bliver lidt grimt der. Ej, jeg har fundet det flotteste nogensinde flip. Ja, det er flot. Ja. Går vi videre. Jeg mangler lige mascara, når det er sidst. Jeg tager mascara på til sidst. Pia, jeg ved godt, vi skruer alt det her op igen. Jeps. Apps, hvad er der herinde? Jeg ved det ikke, jeg kan ikke se det. Undskyld, hvis vi står rigtig meget over. Hvornår skal vi lægge øjenskygge? Skal vi det? Ja, om lidt nu er vi ikke klar. Hvad dufter den her af? Kan du bare... Nej, du kan bare dufte noget. Ej. I'm finished. Eller er det bare den samme? Eller jeg mangler bare lige undskyld. Den her dufter bedst nu. Ej, Abby, må jeg ikke sætte den her på? Ikke lige nu, Flip. Okay. Jeg har lige et lifehack til alle sammen. Hvis I nu skal have en parfume på, Så tag den der. så tag en Lige giv mig vaseline alle på. de der grønne nogle. Lige giv mig alle de der grønne nogle. Så I skal have parfume på, okay? Så tager I jeres vaseline. Jeg er slet ikke klar, Lærke. Nej. Men det er Og bare så smører jeg den bare på halsen. Og så er der også mange, der sådan prøver det nu her på. Sådan. Her. Og så Hvor er mascara? vaseline her på. Og så Hvor er mascaraen, piger? Mascaraen, kan den man er så her. den her. Den er virkelig tæt på af. Og så smør. Og bare lige et sprøjt på halsen. Det var min ryg. Og lige prøv at dufte så. Det dufter sygt godt. Ja, man kan tydeligt dufte. Og så Vil jeg også prøve det? Hvor har du fået den her hen? i mig. Og så holder den på det hele. Og virkelig fedt. Jeg kan godt mærke, at jeg slog mig rigtig hårdt her. Nej. Ej. Så den her først tager. Jeg ved faktisk ikke hvorfra. Piger, hvor er der på serviet? Nu er jeg ligeglad med det, så jeg skal bruge den. Jeg skal redde mit make-up. Prøv at se, Abby. Abby for satan. Jeg selv hjemme ikke på noget af det, fordi jeg synes ikke, det er min wing. Så er det købt. Okay, så kig på mit øje. Er du bedre end mit? Jeg er reddet. Ja, det her tager meget lang tid, men jeg synes, det kan lige gøre. Nej! Abby, må jeg lige se. Jeg skal lige redde mig selv. Hvad du har Det er lavet. fedt, jeg skal lige redde mig selv.
har vi lavet? Jeg kan ikke koncentrere mig, når jeg snakker. Jeg skal prøve at lade mine øjne og bare sådan... Har du overhovedet set, hvor flot dit hår er bag? Jonas, jeg. Skal vi om det? Hvad hedder det? Undskyld. Jeg mangler lige Abby. Fuck, jeg er grim. Nej, der kommer skarpt på mine ører. Altså på den her. Abby, du ligner. Er jeg grim? Nej. Sissi. Hvad lignede jeg? Hvad? Der er fordi, du så lidt creepy ud. Sådan, dine øjne. Jeg har ikke engang øjenskygge på. Jeg mener mascara. Ja, undskyld, jeg tager de her mascara. Og hvis vi på den. Jeg håber, at vi ikke vådservietter til at få dage på. Vådservietter? Ja. Det virkede sygt godt. Ja, jeg har en vådserviet her. Okay. Hvad var det nu, jeg lige lød efter? Okay. Så er jeg rundt i tingene. Så er lige et eller andet, jeg mangler. Hvad så? Jeg mangler kinderworks. Ja. Det var hurtigt kinderworks. I love my makeup. Jeg ved ikke, om Det er jeg tog lige noget af. Man kan ikke se